har fundet. Skab. Det er lige der. Kom nu, vi bor lige. Kan det være? Jeg skal bare huske ham. Jeg vil gerne med kasse ud, gutter! Hey, gæt hvem jeg har med mig? Jeg har Asmus. Hey, smuk. Yeah! Rumvæsen. Fucking Yeah! taber. Og din kæftkilling. Og ikke mindre end fra Vind. Yeah! Og ved I hvad jeg skal? Der Derfor. Yeah! Vi skal lave derfor 12 2,0, hvad det hedder, så vi skal lege gemmeleg. Mørkgemmeleg, vi gør det, vi har tænkt os at gøre det på en skole. Det gør vi en anden gang, til 3,0 eller sådan noget. En skønne dag. Yeah! Når det er lyst, så hvad nu det hedder. Så, Måske til sommer. men i dag, så skal vi gøre det hjemme hos mine forældre. Så reglerne er simple. Okay, reglerne er simple. Hvis vi starter med lede, så kommer jeg, så kommer Asmus, så kommer Robin, og så skifter vi om. Vi har tre omgang hver. Vi kan vælge en hver. Vi kan vælge forskellige runder. Runderne er en udenfor, en indenfor og en begge dele. Så kan man vælge, så har man kun et valg. Så kan man kun vælge en gang. Der er ikke tid på. Let's go. Hvad så var? Derfor 12, 2,0, 2,3, 2,1. Jeg ved det ikke. 2,2, 2,0. Derfor 12,2. Pas. Vi leger gemmeleg. Jeg tæller til nu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Og nu kommer jeg, fordi det er 30. Nu er vi på jagt. Der er virkelig sumpet her. Dejligt for nogle nye sko. Ja, jeg tænker også. Der er høns. Chicken McNugget. Surprise. Nice ass. Hvad har vi der fundet? Jo. Han er ikke det. Jeg gemmer simpelthen i skraldespand. Jeg vil godt komme ud nu. Det lyder om, det er fundet ham. Fundet. Andjø. Ja. Mand. Så er det kun Asmus. Så mangler det bare Asmus. Han er også lille. Han er en lille klon jo. Okay, Markus fandt mig. Jeg hjælper ham med at finde Asmus. Hvor er Asmus? Dag. Jeg gemmer mig på Christians værelse under dynen. Så ja. Du får dig. Fedt. Må jeg skide nu? Ja, det var godt skide du. Fuck af med jer så. Haha. Ja, det der grej. Hvad fuck er det der? Jeg har lige fået fuld point. Jeg har 4 point nu. Vi kan gerne have, at jeg skal vinde. 4 point? Jeg blev fundet nummer 2. Og jeg er blevet så fundet som nummer 3 her, på den tredje. Så du har fået point. Nu er jeg så lige sat, så nu skal jeg til at lede. Nu kommer jeg. Gældende ligger nogen under sengen her. Lad os lige prøve at kigge. Lad os tænde lys. Eller, det er bare noget med. Hallo. Der er ingen kabellister her. Hvorfor er den her skubbet ud? Nå. Seriøst? Jeg tror, jeg får lige noget for nu. Okay, lige nu der gemmer jeg mig for ham. Jeg gemmer mig i et skab. Du låter. Hvad? Du har på vinter, så jeg låter. Fuck dig på min. Point sammen. Ja, en dobbelthånd med ham. Nej, jeg har så lidt plads nu, men det er helt sindssygt. Hvordan har du også gemt dig derinde? Fordi? Du skulle da være med at sladre. Jamen, hvordan har du gemt dig herinde? Ved du ikke, jeg gør det? Jeg lader mig bare ned. Jeg er alt på vej. Jeg er som din mor. Jeg har sat på plads.
Jeg ved godt, hvor han gemmer det. Det ved jeg ikke. Hvor har du ikke været henne? Mange steder. Fanger! Hey. Fanger! Det er point til mig! Så det vil sige... Fanger! Hey. Jeg fanger! Så det vil sige... Markus har 3 point. 1 point til mig. Nej, det var 2 point. Nu har du fundet 2. Jeg fandt kun en fra Vinde, fandt det rummel. Jeg har 4. Du har 4. Jeg er lige blevet fundet. Jeg har 2. Fundet den sidste, og jeg fandt det fra Vinde. Ja. Okay. Og husk at tage point, ikke? Jo, så Rio han befører, og på Vinde og jeg, vi er sammen. I står lige. Ja. Nu starter jeg med, og nu skal jeg tælle efter de 3 røvhuller, derfor strenge. Så yes, nu er jeg klar til at tælle. 30. Du skal jo lige finde de 3 røvhuller. Det kan være. Ja, kom nu, vi prøver lige. Kan det være der, Bro? Jeg skal bare huske ham. Jeg ligger ved kasse ud, gutter! Hvor er vi slap af? Nu finder på at vinde os! Rummæsen, du er blevet fanget som nummer 1. Jeg har godt regnet ud, hvor du var. Ud med dig. Ja. Ja. Okay. Fint. Fint. Ja. Så jeg blev fundet af Bravin, der løber derovre. Jeg tog dit point. Jeg tog dit fucking point, mand. Yes! Jeg har lige 5 point der. Så, jeg har 5. Og Vinde har 3 nu. Nå, kom her. Du er blevet fundet. Og hvad hedder det? Du snakker, jeg har 3. Nej, 6, undskyld. Og hvad fra Vinde? Jeg lagde mig ikke af kassen. Ja, det så jeg. Fuck, jeg fik Claus, mand. Ja, det kan jeg forstå. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Nu kræver det lige, at jeg skal til at gemme mig. Så nu gemmer jeg mig et godt sted her. Og så ved de andre selvfølgelig, hvor jeg er henne. Så yes. Nu har jeg så gemt mig inde i bilen. I kan rigtig se mig, men det er fordi jeg bøder mig for rumvæsen, kan ikke se mig. I kan ikke se mig nu. Jeg gemmer mig i en bil, så ja. Jeg gemmer mig ind i skuret. Ja, jeg leder efter dem. De ved ikke, hvor jeg er. Og jeg ved ikke, hvor de er. Så sådan gør vi det her herinde. Her i det her forfærdelige spil. Hej, Asmus. Var den første, eller hvad? Ja. Man kan også selv bestemme, om man vil være douchebag og hjælpe hinanden med at finde dem, der skal findes, og få et point. Eller man kan være en god kammerat, og så lade være med at gøre det. Så bestemmer man helt selv. Asmus, du flænger nok, men nej tak. Og den første, så nu handler det for... Ja, vent lige lidt. Vent lige lidt. Bare lige hurtigt, fordi jeg var ved at falde. Ja. Så det er jo mere, så du kan hjælpe mig, hvis du har røg. Rive det fundet? Ja. Jeg synes fandme. Nej. Okay.
Bravin! Nej, hej. Fundet! 3 gange løb. 2 gange i bilen. Okay, det er min tur til at tælle, så jeg skal tælle til 30. 1, 2, 3, 4, 5, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Nu kommer jeg! Hvor ved det igen? Hey, 7 væk. Nice. Kom, lad os finde de andre, så kan du få nogle point. Okay, det var god. Er det ikke ulækkert? Det ved jeg ikke, mand. Jeg var bare hørt nu. Nu skal vi finde rumvæsen. Han er i hvert fald ikke der. Kan du komme ud? Hvor vil hjælpe ham lige? Han er på dig! Ja, jeg har 7, ved du, det hedder. Hvad sker Og Provin har 7. Provin har 7. Han vælger bilen igen, mand. Ja, Provin har 7. Fuck, hvor er det klamt. Vi er snart færdige. Så jeg synes, jeg tæller lige. Så jeg skal i gang. En, 2, 4. Så lad os ud og finde den. Nu kommer jeg. Så jeg er blevet rimelig fucking våd nu. Så er det i. Hey, jeg er lige gået indenfor. Så lad mig lige give mig udenfor igen. Den har fundet mange. Okay, så er vi sagt op på nu. Han er på 13 nu. Han er på 14 nu. Ja. Provin? Ja, vi er prøve at vende Provin. Jo, Så. de er tabt. Ja, han fører nu, og han er stor. Han er her et sted. Jeg aner ikke, hvor han er. Han er ikke her. Hvor vil I sige noget? Fuck, han er god på vind. Han får 2 point for det her. Nej. Der er mange runder nu. Ja. Det er ikke engang halvvejs. Næ. 7. Jo, men den her runde, så er vi halvvejs. Ja. Så han skal ikke føre nu med 10. Hvor er han? Er det bagagerummet? 3. 1. Han vinder den her stor. Så vi kan komme igennem, han har 8. Det var ret, vi skal kigge en anden vej. Okay, vi splitter os op. Ja, vi splitter, vi bliver nødt til det. Hvilken vej kunne du? Jeg går den her vej. Ja. Vi er nødt til at splitte os. Ellers splitter vi ham aldrig. Hvor er Provin? Har du fundet ham? Hvor var han? Oh my god, Markus. Det var da sjovt med det. Hæ? Så får du point, hvis du siger kuk. Hvor vil du få et point, hvis du siger kuk? Han er ikke herude. Hvor er han henne? Hvor var han henne? Hvor? What the fuck? Hvad? Hvor vinder også 8? Hvordan? Hvad? Hvor var du henne? Ja, han er jo ikke engang. Provin. Lad os lige se, om han er Han der. flytter hen. Provin. Hvordan kunne Provin blev nødt til at få 2, for den var så svær, at vi skulle 3 vand til det. Provin får 2 på den der. Ja, så Provin har 9. Jo. Det hører der så, og du har 8, Markus. Han stod mere kort for at få forlænget. De 3 rødhuller igen, så nu tæller jeg til 30. Jeg kommer nu! Du har fundet! Markus, du har fundet! Har du fundet noget andet? Han er gået den vej. Steder. Hjælp.
Fundet? Du snyder. Du vidste det godt, du gemte mig der. Jeg skulle have 0. Jeg giver dig 0 point for det. Nej, come on. Du får et halvt, okay? Så siger jeg Nej, en halv. kom nu. Du vidste det, du gemte mig der. Det skulle jeg have gjort det. Det var en fælde, mand. Det skulle også være Asbjørn, han gik hen. Jeg så, han gik hen. Det er derfor, jeg sagde sådan her, at hvis du afslører mig, så fanger os. Jeg har heller ikke afsløret. Der skal jeg gennem dig. Så får du en halv point. Okay, Markus til sidste runde. Så er det sgu tid igen. Den sidste runde, jeg tæller nu. Du skal stille herinde på toilettet. Ej, jeg tæller herude. Du skal stille på toilettet. Ikke lige meget. Så jeg har ikke tid til at tage skoen af. 3, 4, 5, 6, 7, 8, min kogen. Okay, den ikke lukke sådan mere. Så er vi oppe på 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Og så giver vi dem 10 sekunder til 30. 30. Okay, I'm again med mig. Hey, fundet! Du skal aldrig være med at gå. Så må vi det. Så må du point. Jeg må vinde med det efter. Har du filmet det, du fandt mig? Ja, jeg filmer lige nu. Okay, så filmer jeg det. Han kom ind på point. Fundet, Asmus. Ja, fundet, fandt dig. Så skal vi dele med pointet. Okay. Nej, ikke med det her. Du fandt dem begge to. Ja. Hvor mange har du så? Du har 1. Hvad er det der? Fandt dig og ham. Det her. Ja, det er halvanden. Hvad er det der? Så du har Nu, jeg havde 8 10, her, 10, så jeg har 10 nu. Jeg har 8,5 på det, vi fundet som sidste. Og jeg har gemt mig lige herunder. Det kan jeg ikke filme det, men jeg håber det går. 1. Okay, nu er det min tur. Sidste omgang, jeg har. Okay, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Nu kommer jeg! Hvor er Bravinden? Fuck! Du har fundet Bravinden. Hey. 9,5. Eller 10,5. Hallo. Jeg har ikke fundet dem. Der er ikke nogen derinde. Ja. Hvor er de gået hen? Har du fundet ham? Nej. Hvem har du fundet? Nej. Ved du, hvor rumvæsen er, Asmus? Der springer en rumvæsen! Rumvæsen! Så hvor mange point har du, rumvæsen? Nej, han har fundet. Hvor mange har du? 9,5. 9,5. Jeg har 10, så nu har jeg 11. Hvor mange har jeg? 7, du har 7. Nej, jeg havde ikke 8. Jeg havde 8. Jeg har med 7. Jeg ved, jeg havde 10,5. Ja, altså, Han havde 12. Jeg havde 8,5. Ja. Og nu har jeg 11. Altså havde jeg... Jeg har 9,5 nu. Og så fandt jeg Asmus. Ja. Du har mellem 8 og 9. Altså, Jeg tror, jeg er 9. Jeg 9,5. Ja, det er nok 9. Ja, og hvor meget for at vinde? Han er den der mest. Han har 12,5, tror jeg. 12,5, så plus 1 til 13, han har nu. Hvorfor? Han fandt Asmus. Ja. Så hvad nu det hedder? Jeg har 9,5. Okay, så... Skal I prøve at vinde? Ja, nej. Nej. Han er ikke den sted. Okay. Jeg tror simpelthen, han er udenfor. Jamen, han... Jeg skal udenfor og kigge. Men hans sko er der. Men sko... Måske er det ikke hans sko alligevel. Hvad for en sko er det, du siger, det er hans? Er det ikke hans der? Dem der, eller dem der? Er det ikke... Nej, det er Markus'. Og det må være dine. Så han er udenfor. Mine er der. Hvad er det så det her? Hvad med det? Hvad er det? Er det de her to? De her? Det er provins. Så er han indenfor. Nej, for så har han mistet point, det må man ikke. Og så skal han finde også næste gang. Mhm. Er det ikke anden sidste runde? Jo, prøv den her. Han er på god ham, der bruger. Altså, han får snart mine point for det der. Og det er så god. Nej.
Rumvæsen, fordi han hele tiden siger sådan noget der. Bravin! Robin, du tager ud til kuk. Hey! Fuck! Ja. Nej, altså, han ligger i bagagerummet. Ja, det er det, jeg tænker. Og han ligger i bagagerummet. Men man lå også bilen. Hvad er det der? Det er det, jeg tænker. Ja, jeg er vildt. Bravin! Jeg skal lige sådan en derinde. Biravin. Så har han en lille penge. Det har man bare. Christina ikke hjemme, hun kører til morgen gerne. Han har tabt den, mand. Nej. Han er færdig, han er digtet. Hvad har du det? Han har 2 point, nu har 16. På min sidste runde. Men så er der ikke nogen andre, nu vinder over hende. Men på sidste runde bare for sjov skyld. Ikke? Okay. Jamen, jeg starter med at tælle til 30, og så skal jeg derefter finde de andre right now. Så jeg er klar til at tælle til 30, og nu går det på, at jeg skal fange de dumme røghuller. 1, 2, 3, 4, 5, 30! Jeg kommer nu, motherfuckers! Runde. Så er det altså Bravins tælle nu. Han er på vej til at vinde sit andet der forrest. Vil du til at gå ud, når min søster kommer ud? Hvornår kommer hun tilbage? Hvad sker der for de håndtag? Jeg ved det ikke. Var det ikke tilbage? Jeg er sådan på plads. Han tæller jo. Ja, fundet. Okay. Jeg tror bare, du ser mig i spejlet. Ja, og så vil vi gøre, hvad rumvæsen er. Rumæsen, kom ud, jeg har fundet dig. Robin har vundet. Jamen, hun vil med den og runde. Ja, Robin har allerede vundet. Hvem vandt? Robin, 2. Okay. Rumæsen, kom ud, jeg har fundet dig. Robin har vundet. Prøv han vandt derfor også. Ja. Robin vandt anden 2. Tillykke, Robin. Det skal vi lige fejre. Mange tak. Du vandt jo i vundet. Så er det færdigt med den her Dare Force. Den nye vinder er... Igen, med sin anden win. Robin! Han har 2 wins nu. Godt gået. It's me. Ja. Han kommer efter dig, Joe. Det kan vi også.